Hej, tak for en fin start på netværksåret 2024, vores første netværksmøde sammen sådan for alvor. Jeg har lige nogle noter her, så hvis jeg kigger lidt væk fra, så ved I hvorfor. Vi manglede 6 styks i dag. Vi var 16 til netværksmødet, og vi havde Annette med, som var nyeste. Annette fra Akkurat. Så havde vi Anne-Karina Skødt med, der var gæst. Og da Anne-Karina havde præsenteret sig, så kørte vi lige en kort runde, så hun fik lidt styr på, hvem I er og så videre. Jeg gennemgik kalenderen, så I kan gå ind og se, der er et hav af møder på, af muligheder for jer for at komme ind og netværke. Flexmøder, forskellige ting og sager. Og noget af det, vi blev enige om i dag, det var, at jeg har et møde med noget AI i Herning den 4.4. Det er et møde for jer, hvor I kan tilmelde jer, hvis I gerne vil. Jer, der ikke har haft noget med AI før, eller gerne vil høre det igen, så er det altså i Herning den 4.4., men det er sat ind i kalenderen nu, så I kan bare gå ind og melde jer til. Derudover så nævnte jeg også, at der vil komme et par store møder. Det ene er lagt ind. Det er faktisk den 5. marts, der har vi selv møde i Holstebro, men hvis nogen af jer i stedet for skulle vælge at ville køre til stormøde i Vejle, så melder I jo bare til. Det er bare et tilbud, det står i kalenderen, men jeg håber, der er se en masse af jer til vores eget netværksmøde den 5.3. På rundt om bordet, det havde Jannik jo fortalt mig, at I var enormt dygtige til den disciplin, og det skal jeg da love for. Det var rigtig godt. Jeg prøver at se, hvor meget af det, jeg kan nå her, så referatet ikke trækker alt for langt ud. Preben har fået godkendt et system, som de har arbejdet med et stykke tid og postet en masse penge i, så det var bare super, super godt. Så nævnte han, at vi skulle gå på hackerstop.dk for tjekket ud, hvor skidt står det til med os og vores virksomheder, og det kan han selvfølgelig hjælpe med, hvis det er. Men gå nu lige ind på hackerstop.dk og få tjekket, hvordan det ser ud. Så fortalte han også, at der var en SMV digital pulje på 50.000 kroner, der åbner op nu her. Tag fat i Preben for mere, hvis I vil vide noget om det, fordi det kan jeg ikke forklare mere om i det her. Så sagde han tak til Akkurat, der er blevet ny samarbejdspartner. Sagde tak for produkter til Sortberg Hansen. Og så opfordrede han, at vi alle sammen husker at bruge det her 2-faktor godkendelse. Allan, det ved vi nok alle, at han stopper ved Boysen-biler. Men det vi ikke vidste, som han breakede i dag, det var, at han har købt sig ind i tankbiler og starter der allerede 1. februar. Allan bliver heldigvis hængende i vores gruppe, også efter sit jobskifte. Dejligt. Jeanette, Erhvervsakademiet, sagde tak til Kenneth for hjælp med en innovationscamp, hvor han har stillet sin virksomhed til rådighed. Så det var rigtig pænt af ham. Johan fik også en tak. Jeg kan ikke huske hvorfor, men der var et eller andet. Undskyld. Merete, det var dig, der sagde tak til Jorden. Det var det var. Jeg kan ikke huske for hvad, men det var selvfølgelig et eller andet med nogle gardiner. Undskyld. Kim sagde tak til Preben for kontakt til en mulig fremtidig forretningspartner. Og tak til Olu, vil han egentlig også have sagt. Den får han næste gang, for Olu var der ikke i dag. Men der er i hvert fald noget, så I ved sikkert begge, hvad det handler om. Torben sagde tak i plenum, der er mange, der bruger ham. Og Eivind har hjulpet ham med noget også, og han fik også en tak den vej. Det Torben også sagde, det er, at han mærker en form for afmatning. Og det havde vi lige en snak om rundt om i netværket. Nogen kan mærke noget, nogen kan ikke mærke noget. Og det Eivind han bød ind med, det var, at det han ser, det er, at det er specielt de mindre, der mærker det. De store, de bøvler knap så meget med det. Så. Boligmarkedet er under optøning, blev der sagt. Så det var rigtig godt. Der er fremgang i den del. Johan har købt hus. Hun er i gang med en større renovering. Sammen med sin mand selvfølgelig. Og så arbejdsmæssig omgang i Føtex i Herning. Claus stopper desværre i netværket. Det har været undervejs lang tid. Men ja, han fortalte det så bare i dag, og det kommer vi selvfølgelig til at ære os over. Tak for deltagelsen, Claus, og vi er ked af, at du ikke er med mere.
Peter fortalte, at han vil gerne forære jer nogle billetter til et DR-show deroppe. Peter, hvis du ser den her, så læg lige et link ind i vores Facebook-gruppe, så der kan blive, så det kan komme ud. Og så fortalte han også, at Matador, 16 udsolgte forestillinger, det er jo helt vanvittigt. Men lige nu der ligner det, at den 16.4. bliver der en ekstra, hvis nogen ikke har fået købt billet endnu. Han sagde også, Peter sagde tak til de nye sponsorer, der er kommet med omkring musikteateret. Kenneth søger en salgsbackup, og så snakkede vi lidt om det her med, at der er 750 års jubilæum i byen. Der er masser af aktiviteter. Hvis nogen kan, så tænk lige hinanden lidt ind i det der, blev vi enige om. Jeg smed jer i gør og bør, så vi kan sætte en retning, og tak for de her fine skemaer, jeg har fået med hjem. Dem laver jeg agendaer ud fra. Det er super godt, og der er masser af diversitet i gruppen og sådan noget, så det skal nok blive nogle spændende og alsidige agendaer, vi får lavet. Rigtig godt. I røg teams. Der var Team AI, Team Leads, Team Aktiv og Team Udvikling. Jer, der ikke var der i dag, I kommer selvfølgelig få mulighed for at komme i team næste gang. Og Olu og Jakob, I får ikke nogen valgmulighed, fik jeg at vide. I er selvskrevet til Team Aktiv, og I bliver kontaktet af Preben eller Torben, der sidder i det team i forvejen. Den 9. i 12. Den 9. i 2. ses vi næste gang. Det er en brunch i luksusudgaven, stadigvæk på musikteateret, men det bliver med æg og bacon og det helt store. Det skal nok blive hyggeligt og godt. Vi netværker selvfølgelig, men i lidt løsere form og får spist noget god mad den morgen også. Det glæder jeg mig meget til, og jeg kan sige lige nu står samtlige af jer som tilmeldt, så det er rigtig, rigtig dejligt. Vi sluttede lige af med at få en snak om det her med det fremtidige netværk, og I er med på, at mine møder var planlagt, da vi røg ind i det her projekt, og derfor er I meget fleksible her det første års tid. Men fremadrettet, når vi planlægger derfra, måske allerede for efteråret, men ellers lige lidt længere frem, så bliver der planlagt møder på tirsdage i ulige uger. Og det er som udgangspunkt hver anden uge, ligesom jeg har været vant til det igennem mange år efterhånden. Jeg beklager, det tog næsten 8 minutter, men tusind tak for en god morgen. Det var dejligt at køre til Holstebro. Hej med jer.